Vækstmodeller. Det er en samlet betegnelse for tre funktionstyper. Den lineære, fx lige med ax plus b, kan vi sige i det generelle tilfælde. Så har vi en eksponentiel, fx lige med b gange a i x'et. Og så har vi en potensvækst, eller en potensfunktion, hvor forskriften er b gange x i a'et. Heroppe i den lineære, der er det en ret linje, der er graf, og b er der, hvor den skærer y-aksen, og a er hældningskoefficienten for den rette linje. Hernede, der er b begyndelsesværdien, og det er også der, hvor den skærer y-aksen, og a er fremskrivningsfaktoren, som jo er 1 plus den eller minus den procent, man lægger til, fordi det her det er jo også det, man kalder procentuel vækst. Hernede, der har b en helt anden betydning. Det er simpelthen anden koordinaten til det punkt, der har første koordinaten 1. Alle potensfunktioner går igennem 1, b. Det har intet med y-aksen at gøre, fordi denne her funktion er kun specificeret for x større end 0. Det vil sige, at x kan slet ikke komme ind på y-aksen. Og a her har en betydning, som er meget forskellig afhængig af dens værdi, og derfor så kalder man den slet ikke noget. Det var en ultrakort repetition af vækstmodellerne. Det vi skal se lidt mere på her, det er den midterste eksponentiel vækst. Det er nemlig sådan, at man kan også skrive dens forskrift som f af x lige med c gange e, Eulers konstant, i k gange x, kx. Den første forskrift vi kender, den hed b gange a i x. Og den anden udgave hernede, den hedder nu c gange e i kx. C hernede, det er det samme som b, så det er en slags begyndelsesværdi. Så man kunne lige så godt have skrevet b, men det har man så ikke. A i x, det er jo fremskrivningsfaktoren opløftet i x. Og den eneste forskel er faktisk bare, at man har skrevet fremskrivningsfaktoren som e i k. Man kunne sige, at vi kunne også have skrevet den her forskrift som c gange og så en parentes e i k, og det opløftede vi i x. Så var det jo ret tydeligt, at vi ganger med et tal opløftet i x. Ligesom her, vi ganger med et tal opløftet i x. Og det, der står inde i parentesen, det er jo vores gamle a heropfra. Og hvorfor man kan det? Det er jo fordi, der gælder en potensregneregel. At a i n'te, det hele i m'te, det er bare a i n gange m. Så her, e i k, det hele i x, det er bare e i kx, som der står herover, ifølge min potensregneregel. Potensregneregel. Nå, uanset hvordan vi nu vender og drejer det, så må vi sige, e i k der heroppe, det er bare lige med a. Det var det, som den her historie skulle fortælle. Lad os lige tage et eksempel på det. Vi har en forskrift, som hedder f af x er lige med 3 gange 1,1 i x. Det er skrevet op på den traditionelle vis. Nu skal vi prøve at udtrykke den på den nye måde. Så kan vi se, at det er jo bare de her 1,1, som er vores a, som vi skal have skrevet op på denne her måde, som e i k. Så vi kan lave en lille ligning. E i k skal være 1,1. Find k. Og hvis man løser den uden kas, så tager man den naturlige logaritme til begge sider af lidestegnet. Og det er fordi, at e i x-funktionen er den omvendte funktion til ln x. Så jeg kan skrive ln til e i k, det er nemlig lige med k. Det er lige med ln til 1,1, og derfor bliver det her bare k, og det er lige med ln til 1,1. Og hvis man har kas, så solver man bare. Og det har jeg, så jeg vil lige lave et notesfelt og solve. Se, nu skal jeg ikke bare skrive e i kode, fordi det her e, det er ikke det rigtige e. Når man skal lave sit e, så skal man vælge det fra kataloget. Der har vi det, nede i tegn, og så vælger man det der e. Se, så bliver det skrevet med bold. Og det er det, vi opløfter i
kode. Den skulle være lige med 1,1. Og den solver vi så for vores k. Så får vi k lige med 0,9531. Og bare for at vise jer, det er det samme som den naturlige logaritme til 1,1. Så det er det simpelthen afrundet tal, og det er det eksakte tal. Så det vil sige, at vores k her, det kan altså skrives som 0,095, kan vi afrunde det til. Og det betyder, at funktionen f af x lige med 3 gange 1,1x, den kan altså også skrives som f af x er lige med 3 gange e opløftet i 0,095x. Tegner man grafen for de her to, så er de selvfølgelig helt identiske, for det er samme funktion, men det er skrevet med en forskellig repræsentation herover i regneforskriften.